Take 50. Så har vi nået sidste dagen her, søndag. Og vi er så småt ved at indstille os på, at vi skal til hjem af. Det er sådan en lille smule overskyet i dag. Men det er faktisk den eneste dag, hvor det har været lidt overskyet, der ikke har været så meget sol. Ellers har vi haft nogle fantastiske dage med masser af sol. Masser af solbadning og masser af badning i poolen og ja, ikke Pernille? Jamen det har vi i hvert fald. Det har været super lækkert at være her. Og ja, vi har været ude at shoppe en masse og købt en masse ting med hjem og pruttet priser og bade og ude at sejle. Spist god mad og været ude at sejle og jamen det har været perfekt vejr og varmt og dejligt og tusind tak for lån af lejligheden og det er rigtig flot det jeg får lavet ude på terrassen med fliserne og hængt alle de billeder op og jamen det er super flot og vi håber vi kan låne lejligheden igen. Tak. Det er dejligt, ja. Hej Stig og Helle, tusind tak for lån af lejligheden. Super lejlighed I har og vi håber vi kan få lov til at låne den i hvert fald på andet år. Vi har haft en super god ferie. Vi har badet og solbadet og shoppet. Og jeg har købt bryggerier for cirka 500-600 kroner. Så jeg har til de næste 2 år købt sko og kjoler. Så det har bare været super. Så tusind tak. Ja. Og Frede, vi har fået aftenbadet lidt. Har det været godt? Ja. Det har været det bedste. Jeg spiller bedre, og bade, ikke? Ja, det er klart, når man har vundet over sine forældre og sin faster og onkel 2 gange, så må det næsten være noget af toppen. Og Michael? Hej Stig og Helle. Tak for lånet af jeres dejlige lejlighed. Vi har nydt det denne her uge med at slappe af. Det har været rigtig fedt. Vi har været i hammam og på vej over her til Zip Zip. Man trænger jo til lidt barbering. Ja, kan vi lige se den der engang? Vi kan desværre ikke lave et efterbillede. Vi kan i hvert fald lave et førbillede. Kan vi zoome helt ind? Ja, der er den. Den er god nok. Og vi har rigtig nyt, og vi glæder os til at komme herned igen og låne jeres lejlighed. Ja, og vi skal over på BS lige om lidt. Ja, vi skal have en shave. Af Zip Zip International Frisør. Med salonger i London og New York og Singapore. Er det ikke sådan? Jo. Og Paris, ja. Og Emse? Haft en god ferie? Ja, selvfølgelig. Ja, hvad har været det bedste? Og bade. Og bade. Og det har du gjort rigtig meget. Du har næsten svømmehud på tæerne. Du skal ikke filme min stortog. Ja. Noget andet du vil sige? Ja, tak fordi I må låne lejlighed. Og tak for en god ferie. Ja. Og det må være over and out her fra Sidi i Tyrkiet, og også herfra. I 25 grader. Tusind tak for lån af lejligheden. Kan vi vinke alle sammen? Hej hej. Hej hej.